I den her video i dag, så skal jeg vise jer, hvordan man kan lave et crosshair. Først det her, du skal have en tape her. Så farver du det på der, hvor der ikke sidder fast på. Så laver du for eksempel en sådan her. Jeg kan lige vise det ordentligt. Sådan her, og så sætter I det bare på jeres skærm. Så kan I se her, hvordan inde på mit værelse. Så kan I se skærmen her. Fast på det. I skal bare have tape. En her cirkel.